Så nu skal jeg spise de der stærke nudler. Gange 3, og jeg har allerede 2 startet. Ej, Mathilde, stop. Mathilde er træls. Stærk, ej, det er ikke. Siger han nu. Hvad nu? Det er de her. Gange 3 nudler. Lad os se, hvad den kan. Ej. Ej, Lukas, du er næsten oppe i året. Det er sjovt. Kom her. Ej, Lukas. Hvad lavede du? Jeg kommer til at få det. Kom her. Mor! Lukas, stop. Ellers så bliver det værre, hvis du græder af det. Nej, Lukas, kom her. Nej! Mor! Du har næsten op i næsen, altså. Lukas. Nej, det er fordi, han har det der. Nej, jeg fik næsten nudler i år. Ja, så lad være med at græde, men... Ej. Skynd dig lidt. Hvad tror I sige? Lene, hun siger til det der. Ja. Lukas, flyt dog dit hoved for helvede. Så siger jeg bare, at det jeg kommer til at spille. Ja. Lukas, husk nu på toilet. Ja, men der er en, der skal gå med mig derud, og jeg vil gerne have det dig eller mor. Sille. Jeg vil gerne have, at det er dig eller... Skynd dig dog, vi er færdige. Jeg har ikke hittet den. Hvem? Nå, Bjørn, ja. Det er jo træt. Det er stærkt.